Velkommen til. Tak. Jeg tænkte, at jeg vil præsentere mig selv og gerne sige tak, fordi du kom. Mit navn det er Jacques. Jeg håber, at I alle sammen kan høre mig højt og tydeligt. Jeg kommer fra Accountor, og Accountor er et stort regnskabshus. Og i dagens anledning er vi lidt på charme, og vi skal fortælle folk her i Soho og andre, der kommer udefra, hvem vi er og hvad det er, vi kan. Og til den anden har vi så også inviteret Claus Roer af, som der er nogen af jer, der kender, som er lidt sjovere end jeg er, til at stå og snakke lidt efter mig. Jeg gjorde det for, at det var interessant. Claus kom til mig i dag, og så siger jeg som det første, jeg har set en præsentation for kæmpe, og ser det kødligt ud. Tak, Claus. Jeg skal fortælle jer om noget så interessant som den moderne regnskabsopdeling. Hvordan vi er gået fra manuelle processer over til fuldautomatiserede processer, og hvordan virksomheder i jeres størrelse faktisk kan komme hen og arbejde på en helt anden måde med regnskaber, uden at bruge så mange tanker på det. Og det er ligesom det egentlig handler om, det moderne bogholderi. Og hvis jeg spørger jer lidt, hvor mange herinde synes, at regnskab er noget af det mest fantastiske og mere gøre? Uden liv. Den står jeg alene med her, kan jeg se. Det er dejligt. Det er lige præcis også derfor, vi er, fordi regnskab kan være ualmindeligt kedeligt. Det kan være en kostelig affære, og det kan være en meget vanskelig affære. Det er dynamisk. Det skifter hele tiden. Der er mange ting, man skal forholde sig til. Så hvordan kan vi gøre det nemt? Hvordan kan vi sætte det ind i en kasse, sådan så, at man kan koncentrere sig om det, man synes er sjovt at lave, det er nemlig at drive sin forretning. Hvis vi kigger på det i dag, sørg for, at firmaer de har en enkelt forretningsgang, et login, og det vil sige både til det at håndtere en netbank, og det til at håndtere ens regnskabsprogrammer. De har en fleksibel løsning, som tilpasser sig virksomheder. Yderligere mere, så ønsker vi bare ikke at bruge tid på holderi, det skal bare fungere, og det skal køre. Så vil vi gerne have et overblik over deres udgifter til holderiet, og så har de brug vigtigst af alt faktisk for en bogholder, der forstår deres virksomhed. Hver person, der sidder herinde, har en virksomhed eller arbejder for en, og I har en helt unik forretningsgang. Og derfor er der også brug for en bogholder, der forstår, hvad det er, I laver, hvordan I gerne vil have tingene inden for lovens rammer forhåbentlig, og hvordan tingene skal køre. Og nu kommer det sjove, så vil man gerne slet på papir på mig. Vi arbejder lidt med det princip, der hedder at sætte strøm til det regnskab, og hvad vil det sige? Jo, at sætte strøm til regnskab, det vil sige at gøre hele regnskabet digitalt. Det vil så sige, at alle papirbunker forsvinder, alle bilag bliver scannet ind, sådan at man faktisk overhovedet ikke skal have de papirbunker og forholde sig til. Så det er derfor, vi tager det bedste af to verdener og har lavet Accountor Online og har samlet det i en pakke. Det fungerer på den måde, at det er en kombination af et webbaseret regnskab og en personlig bogføringsservice. Alt, hvad der hedder salgsfakturer, købsfakturer, rejsebillag, bogføring, rapportering og rådgivning, det samler vi et. Det vil sige, at det er alt ens bogholderi. Vi er interesseret i at spare tid og penge for folk. Med det, som vi arbejder med, så bliver alt data, det bliver gemt elektronisk. Så hvis nogen af jer kigger på dig og så siger, hvordan er du vant til at modtage billag i dag? Typisk via mail, eller via gammeldags post, hvis der er stadig sådan nogen her. Du skal åbne det, det skal tastes ind, eller du har en bogholder til at taste ind, som kommer måske en gang om ugen, eller du laver det selv, og så derefter så skal det videre til en revisor. Hele din arbejdsgang den forsvinder for dig. Det kommer jeg tilbage til. Du kan faktisk spare op til 50% af din tid på håndtering af de her fakturer, både om det er en årsag til at købe, og du får et helt bedre finansielt overblik, uden at skulle arbejde mere. Håndtere en købsfaktur i dag, uden at gøre det for teknisk. Som jeg nævnte lige før, så er man vant til at håndtere det på den måde, at man skal åbne den op. Man skal forholde sig til de her ting. Det gør det lidt nemmere. En faktura i dag, det når faktisk aldrig nogen, som er kommet til dig før, at den er gjort helt klar. Hvis jeg sender den til dig, uanset om det er på mail eller hvad det er, så når vi faktisk at fange den. Scan den ind. Alle oplysninger ligger inde i systemet. Så får du en mail. Så kigger du på den. Det er rigtigt, jeg har bestilt hos kontorforsyning.dk. Godkendt, bogført, afsluttet, done. Det er sådan, det fungerer. Og det bliver gjort på daglig basis, således at bogholderi altid er 100% opdateret, og det er digitalt. Så uanset hvor du befinder dig, så behøver du egentlig bare blot at have en internetforbindelse. Og det er det, jeg snakker om. Det bliver scannet ind. Der er en verifikation. Der er en automatisk håndtering af det. Bogføring, det håndteres af Accountor. Og det her, det sker også inden for en dag.
Rapporter er tilgængelige, og kassekladen er opdateret daglig basis. Det samme der angår salgsfakturer. De bliver genereret af anden, uanset om det er en eller flere, massefakturering, abonnementsfakturering. Fakturen den bliver sendt, selvfølgelig, uanset på hvilken metode det er, om det er e-mail, om det er PDF. Og sidst men ikke mindst, så er der deltageropfølgning og rykkerservice, og igen rapporter færdig og tilgængelige. Alt sammen det her, det klarer konto. I sørger bare for at arbejde med det, som I er gode til, så tager vi os, at det for mange andre er det rigtig kedelige. Når nu det hele er digitalt, og alle de her papirspunkter faktisk er væk, så er det således, at som kunde, der vil man egentlig bare gerne have adgang til at lave sin salgsfaktur. Man vil godt have lov til at se, hvordan købsfakturen ser ud, når man kunne trække en rapport. En rigtig vigtig ting er at have et opdateret bibliotekoverblik og kunne lave en rejseopregning. Det vi sørger for, det er jo selvfølgelig alt det der, der hedder bogføring, håndtering af betalinger, løn, moms, årsregnskab, rapportering og rådgivning. Hvor mange her sidder og laver det selv? Er du revisor og bogholder? Nope. Nej. Bruger du en del tid på det? Nej, det er ikke sikkert. Ingen gang. Men hvis du kunne slippe for det, ville du gerne? Ja, helt sikkert. Ja. Og i stedet for, og den udfordring, som jeg ser, der mange kommer med, det er lige præcis, at mange bruger lidt tid på den, nogle bruger rigtig meget tid på det, og det kan være nogle kostelige affærer, men summa summarum, så skal det laves. Og det, som rigtig mange gerne vil have, det er, at det er opdateret, og det er digitalt, det er fleksibelt, og det er nemt. Og der er rigtig mange gode programmer derude, men processerne er stadigvæk de samme. Og det er det, som vi gerne vil gøre op med, og ændre, og så sætte strøm til regnskabet. Og for eksempel i din situation, så vil det betyde, at du i stedet for at skulle sidde og taste ind og ordne alle de her ting, sidder som godkender og siger, at det er rigtigt, det har jeg bestemt, det har jeg. Derfor mener vi, at man kan træffe bedre beslutninger. Det beslutninger nu er baseret på nøgletal, som er 100% opdateret. Og for eksempel kan du få en på at holde øje med de her opdaterede salgstal, i gang med projekter, og så se, hvor likviditeten er på det ønskede niveau. Og som konklusion, så er det en information, du ser altid 100% opdateret. Fordi der er en direkte bankintegration, som gør, at hvis du laver en betaling i vores system, så bliver det også gjort i banken, uden at du skal logge ind. Og scanningsservice eller faktur kommer ind digitalt nu, uanset hvem der sender det. Og det er fordi, I skal bede jeres leverandører om at sætte det op på en speciel måde. Det håndterer vi. Så det er sådan en helt anden verden. Hvad koster det? Vi har taget to eksempler. Det ene, det var en nyetableret firma med 30 billeder per måned. Der var tre lønsedler. For at håndtere det hele, hvor årsregnskabet var, inklusive også fordelt per måned, så var det 2.295. En lidt større virksomhed, som skulle af med deres bogholder, og inden at funktioner det her betalt, så kostede det omkring 40.000 om måneden. Vi gjorde det for 21.000. Og det var altså med håndtering af løn til 8 medarbejdere og håndtering af 430 billeder om måneden. Så vi kan gøre det billigt, og vi kan gøre det på en helt fleksibel måde. Og det er det, som jeg faktisk ganske kort vil fortælle omkring i dag. Accountor er Nordens største regnskabshus. Vi sidder fast tilknyttet herinde på Soho. Og mit formål i dag var egentlig godt at gøre det opmærksom omkring på os selv, uden at gå for meget detaljer på sådan en dejlig regnfuld mandag morgen. Eftermiddag hedder det. Og så egentlig bare sørge for, at I kan lidt til os, og så introducere Claus Rohrer her om lidt, som er væsentligt mere interessant at høre på, end jeg er, men desværre er jeg så også pænere end ham. Yes! Så fik du den, Claus. Inden jeg giver ham mikrofonen, og han kan få lov til at tage med. Har I nogle spørgsmål? Super. Jeg har lagt nogle information på jeres jeg stoler, som I sidder. Der er stadig kontaktoplysninger. Ja. Jeg vil gerne sige tak, fordi I må bruge 10 minutter på at fortælle omkring, hvad vi er. Og så vil jeg overlade ordet herover til Claus, om han er fundet på sit teknik derovre. Skal du have hjælp? Nej, nu vil jeg hellere dykke lidt mere hjælp. Det kan man sige. Ja. Og vi starter med at give dig en hånd, så.